Velkommen til Kompetence Silkeborg. Velkommen til endnu en af vores små Excel-læringsfiler. Mit navn er Per Larsen, og i den her film vil jeg lære dig, hvordan du samler data fra to kolonner i en kolonne. Det kunne fx være, at du har et fornavn, efternavn eller postnummer og by, du vil have samlet i en kolonne for at gøre det lettere for dig at flette, eller hvad du nu skal bruge det til. Du skal være opmærksom på, at det her er en af en serie af 3 små videofilm, der er lavet for at vise, hvordan du kan samle og skille tingene ad igen. Der er 2 film mere. En, hvor du har henholdsvis højre- og venstre-funktionen liggende. En anden film, hvor du har højre- og midt-funktionen liggende. Men lad os nu se, hvordan vi får den samlet. Lad os se at komme i gang. Som du kan se her, har jeg en Excel-regneark. Jeg har nogle forskellige kolonner, fornavn, efternavn, adresse, postnummer, by og telefon. Nu vil jeg prøve en gang at samle for- og efternavn i en kolonne. Jeg klikker herover i celle I1, jeg kalder det bare for navn. Sådan der. Nu skal jeg have samlet henholdsvis fornavn og efternavn. I det her tilfælde vil det først og fremmest være Axel, der står her, og Mortensen, der står her. De 2 skal samles herovre. Det står herovre i, det er min resultatcelle. Det er der, hvor resultatet skal være. Jeg starter med at skrive lige med. Klikker på Axel og laver et aftegn. Nu laver jeg et anførselstegn og et mellemrum og et anførselstegn igen. Mellemrummet, jeg laver her, det er det mellemrum, der kommer mellem Axel og Mortensen, så de 2 navne ikke står helt op ad hinanden. Nu skal jeg lave et aftegn mere. Klikker på Mortensen og trykker på Enter. Nu står der pænt og nydeligt Axel Mortensen her, og tager jeg fat i mit filmtag og trækker nedad, jamen så vil den tage alle navne der henad og placere nøjagtigt som det skal. Jeg håber, du vil kunne bruge den her lille film. Jeg håber også, at vi på et tidspunkt får dig at se inde på Kompetence Silkeborgs hjemmeside, komsilkeborg.dk. Husk at skrive det med K. Og under omstændigheder kan du herinde se en hel masse omkring efteruddannelse og vedligeholdelse af din uddannelse. Kan du have dig en rigtig god dag.